nu er vi her. Jeg har også i hvert fald. Hey, jeg synes altså ikke, vi skal have dem herinde. Jeg synes ikke, de ser det rare. Skal I smide dem ud? Jeg er en gammel mand. Se dig om skulderen. Få væk, altså, jeg kan ikke lide ham. Jeg er nu. Jeg er kommet. Først er der hjælp. Jeg er væk. Jeg kan ikke lide ham. Jeg er bare så gammel. Jeg kunne myrde det for en bajer. Det er faktisk ikke med dig i, det. Lad os prøve at gøre et eller andet. Okay, ved du hvad? Nu er det på tide. Jeg er Aragorn. Nu går jeg herfra. Og det kan... Det går ham. Og det er mit lange hvide skæg. Det er fordi, jeg er pædofil. Okay, hvad laver du? Hvad laver du? Nej. Jeg sagde, jeg skulle tage det stav fra ham. Nej. Jeg er dødelig. Jeg er ligeglad. Jeg er mæt. Kan jeg se mine grå klæder? Fordi jeg er homo. Jeg er dværg. Jeg er dværg. Jeg elsker små kæppe. Se min hånd. Se den. Du skulle aldrig være kommet. Hvad? Den er for sent. Hey, har du set, at jeg også skal snakke sådan her? Jeg er faktisk hvid! Og det kan du lide, hva'? Eller, det tror jeg faktisk ikke, det går ondt på dig. Men det er også meningen. Au, hva'? Min stav, den gør ondt, når jeg svinger den. Stop her! Stop! Jeg vil gerne hjem. Du er for sent på den lille skat. Og funktionerer hinanden. Ikke stavt. Jeg vil gerne være Spiderman. Kan du ikke få lov til det der ting? Jeg er gammel. Au, hva'? Du ligner lidt mig, som var gammel. Jeg er gammel. Nej. Jeg redder dig. Vi er to gamle mænd. Gammel. Hvor har jeg Jeg er været? glad for jer. Hvor har jeg været? Er det dig? Er det ikke dig, der hedder Oliver? Jeg kan blive hos mig, for eksempel. Nej, ikke igen. Sut min penge. Nej. Var det dig, der fik mig til at se sort? Jeg jonglerer med ordene i min mund. Hvor er jeg sikkert glad for. Der er en kraftig omgang, hva'? Det går lige, hva'? Tak til alle, der kom og støttede mig. Nej. Mine hænder, de er som... Det var ikke med vilje. Jeg kom bare som lynet. Er det mit svær? Det er fedtet. Det er fordi, Men jeg prøver at hive i det. Kan du se det her svær var? Ja, mit farfars svær, Aldrig. som han fik. Svær.